Hej og velkommen til ugen, der gik. I dag har jeg Susanne. Velkommen til. Tak skal du have. Og jeg er Tobias. Ja. Velkommen til, Tobias. Så tak. Og vi skal fortælle om ugen, der gik. Tobias, har du noget fra ugen, der gik? Yes, det har jeg nu. Så nu med musikkonkurrence. Ja, nu med contest. Ja. Hvad var det, der skete? Så faktisk har vi forbundet, og dem er spærret ude. Det er noget lort. Ja, men nu vi er ved Europa. Jeg har jo lagt mærke til, at der er blevet hængt sådan nogle plakater op i lygtepælene. Fordi der skal være Europaparlamentsvalg. Og Tobias, er noget med, at du er blevet 18 år, eller? Yes. Yes. Det er det her. Ved du, hvad du skal stemme? Nej, ikke noget med. Du har en idé? Ja, det har jeg. Det. Eller ikke helt? Jo, det har jeg. Du har en idé? Ja. Så er du faktisk en af de få, for der er rigtig mange, har jeg læst, som ikke ved, hvad de skal stemme til det her valg. Nå. Ja. Jeg ved faktisk heller ikke, hvad jeg skal stemme endnu. Jeg synes, det er lidt svært. Ja. Ja. Pivet svært. Hvad med dig? Jeg er jo siden, så jeg kan jo heller ikke. Ja, du er kun 17. For Asger. Og så kan jeg jo fortælle om det ægte Københavns fodboldklub, Boldklub Frem. Der tog imod Ishøj, hvor at vi endelig vandt jo med 4-2, hvor at nogle af vores kendte spillere skruer et hattrick. Har du noget, Tobias? Nå ja, selvfølgelig. Jeg vil tage noget spidsandskundes ældresdag. Kan du huske, hvad vi så derovre? Nogle med at kaste bold og løbe, ja. Og vi filmer os derovre. At vi filmede. Alle mennesker elsker idrætsfester. Er det noget? Jamen, jeg kan fortælle, at jeg jo faktisk kommer fra glade Esbjerg, og der har vi arbejdet med tulipanfest i den her uge, fordi tulipanfest, det er en rigtig stor begivenhed i Ribe, som er en gang om året, hvor de holder kæmpe byfest. Og det har vi prøvet at lave et lille indslag om i Esbjerg. Cool. Ja, og nogen tror, det handler om tulipaner, men det gør det faktisk ikke særlig meget mere. Nej. Det var i gamle dage. Der er lige vist nok et optog stadigvæk, men det er mere for at komme og hygge sig og køre i karuseller, at man tager til tulipanfest yes. i dag. Ja. Fantastisk. Godt, det var alt for denne gang. Så håber vi ses næste gang i hvert fald. Hej. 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 Hej.